Kære studerende, vi skal prøve at komme lidt videre med de lidt større voicings af akkorderne. Og vi skal prøve at kigge på sådan nogle 8-stemmige voicings. Det bliver ikke alle sammen helt 8-stemmige, men det bliver i hvert fald deroppe af. Princippet i forhold til blokakkordstil er noget anderledes, fordi at i blokakkordstil, hvor man hele tiden bygger ned fra melodien, så har de her voicings ligesom en anden type opbygning, og det er selvfølgelig det, vi kommer til nu. Så det første, jeg lige vil gøre, det er, at jeg vil finde et sted, hvor jeg kan lave noget musik af den art. Det jeg har besluttet mig for, det er at i denne her sektion, som kommer lige efter det jeg havde lavet med blokakkordstil sidste gang, og så videre, at det var her jeg ville lave sådan et form for, man kan godt kalde det for et tutti-kor, altså hvor alle blæserne spiller den samme rytme og ud fra den samme melodi i et stykke tid. I forløbet bliver det bare i 4 takter. Ved det, at akkorderne her er de her skråstregsakkorder, så laver jeg om på det med det samme. Så det vil sige, at jeg laver basstonerne om til det, som akkorderne også er. Så det vil sige, at det bliver bare en F-mol 7. Og her der får vi en des. Fordi det er nogenlunde den samme klang, der er i det. Og så har vi en I-mol. Så har jeg besluttet mig for, at lige nu, der gør jeg sådan set bare det, at jeg følger de akkorder, der står heroppe øverst. Så jeg skifter ikke dem. Det allerførste, jeg gør, det er, at jeg finder på en form for melodi. Og det må godt være en, som der er sådan lidt rytmisk eller perkussiv, fordi det, når man laver den her type tutti sted, hvor at alle spiller på samme tid, så er det meget fedt, hvis det er sådan. Så det jeg bare har besluttet mig for, det er, at den bare siger di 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 di. Så det prøver jeg at spille ind. Jeg skal lige have et klik på. Tjekker bare lige, at det hele det lyder, som det skal. Og det gør det tilsyneladende. Så jeg spiller ind. Så der har vi den figur her, og jeg kvantiserer det lige efter 16. del. Og det skal så nok være det sted. Og så op på, til sidst op på fis. Den trompetfigur, vi har her, den skynder jeg mig at bare kopiere ned i bastrombonen. Og så kopierer jeg det, så jeg starter med ligesom at arbejde med trombonerne.
så gør jeg det, at nu kigger jeg så på trombonerne, og dem skal jeg så harmonisere. Jeg bygger så op ned fra bunden, så det vil sige, at jeg skal tage udgangspunkt i de akkorder, der står, altså i D maj 9, og så skal jeg vælge til at starte med en grundtone nederst, og så skal jeg have terts, septim og none, eller septim, terts, og så vil det være en udvidelsestone af en eller anden slags. Det kunne være sekseren for eksempel. Så jeg kigger på det her, og så det der D, hvis det er D her, så måske, ja, det passer måske meget fint. Så det passer mig meget fint, men den første, så besluttede mig for, at tertsen så skal ligge efter den, men der tager jeg altså ikke den terts, der ligger hernede. Det bliver alt for dybt, så jeg hopper en oktav op, og så ligger jeg på den næste tone, der skal jeg så have en maj, altså en septim. Og så en none. Så kunne jeg egentlig godt tænke mig, at denne her, i stedet for, at den spiller den samme akkord hele vejen, fordi jeg kan se, at der er noget lidt sjov melodi heroppe, der går ned på et G, og sådan, det passer ikke så godt i forhold til D. Så der tænker jeg, at der vil jeg lave en dominant til. Så det er så en A7. Så det bliver så et A. Og her der skal jeg så have hvor jeg før havde grundtone terts, så skal jeg altså have grundtone septim her. Det er altså G. Og så skal jeg have et cis, som er tertsen. Og så skal jeg have en udvidelsestone, og der tager jeg så bare 13'eren her. Så hopper jeg videre til den næste. Der gør jeg præcis det samme. Så den hopper altså til F. Og så vil jeg have dominanten på den her. Det bliver så altså F. Og så skal jeg have septimen til F. Og grunden til, at jeg vælger septimen, det er fordi, at det ligger sådan nogenlunde i samme område. Jeg kunne også godt være, at jeg vælger til tertsen. Nu vælger jeg altså bare septimen for det for sjov skyld. Så skal jeg så have tertsen herop. Og så skal jeg have en første udvidelsestone, eller, og det er så, fordi det er en mol 7, så er det bare kvinden. Så det er altså denne her side her, grundtone, septim, terts, kvint. Den sidste akkord bliver præcis den samme. Det er også en F. Asset. Og vi skal lige huske, det er det as. Og så har vi et S her. Så skal jeg have en C7 af en eller anden slags. Og der kan jeg så se, at hvis nu jeg tager tersen her som den anden, så bevæger jeg den der så ikke så meget, så skal jeg altså have septim, og så kan jeg så tage nonen. Så ja, det gik fint. Den næste akkord, en des. Den ligger så her. Og desses dominant, som jeg laver som en vekseltone, det er så et as. As. Til at skrive des. Så jeg siger altså des, og så bliver det en molterts. Og as 7, så det bliver så septimen, det bliver gæs,
Og så tilbage til Dessis Molterts. Og så skal jeg have Dessis Septim. Det er et H. Og As7. Der skal jeg så have... Hvad bliver den her Septim her? As7's terts, det er også et... Og til sidst så har vi så en udvidelsestone. Og der tager vi bare et S. Og så det er nonen til des. Og på A7, der kan vi tage... på A7, så er det, tror jeg, måske kan sige. A7, der kan vi tage udvidelsestonen. Der kan vi sådan set også godt tage S. Det gør måske ikke så meget. Og så slutter vi af på den her akkord. Det er sådan E-mol. Så der tager jeg grundtone, terts, septim og none. Så kan vi lige prøve at høre, hvordan det lyder. Så umiddelbart lyder det meget godt. Dik, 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 dik. Den her, den skal hen på og. Lille rytmisk. Yes. Nu vil jeg lige gøre det, at jeg lige vil prøve at mute den oprindelige melodi der, og så også mute trompeten, så vi bare kan prøve at høre, hvordan basunerne lyder alene. Det her, det kunne jo egentlig godt være et underlæg til... Jeg hører det en gang til uden klikket. Vi lige går ind og gør dem alle sammen lige kraftige. Så balancen imellem dem er en lille smule bedre. Sådan. Prøv vi lige at lytte på det en gang til. Det er nok lidt bedre at høre det. Det kunne egentlig godt bare være et rytmisk underlæg. Det jeg vil være nødt til at gøre her, fordi at vi lige pludselig har lagt basstrombonen så langt ned, så vil jeg være nødt til at sørge for, at bassen spillede med på de akkorder, der var her, altså de sekundære akkorder.
Så det vil altså sige D7 til A7. Vi har A7 her. F til C, så C7 skulle ligesom spilles på 3 år og så videre, så videre. Jeg kan ikke bare lade bassen spille direkte henover, fordi det vil simpelthen lave for meget mudder i det. Og læg mærke til, det kan man godt gøre, når voicingerne ligger længere oppe, men lige så snart er vi nede og have nogen, hvor at der bliver lavet så meget bund hernede i bassafdelingen, så er jeg nødt til at få rytmegruppen til at spille med på det. Så vil jeg lige tage og unmute min trompet igen. Og så vil jeg sådan set bare tage og finde ud af, hvad trompeteren så skal spille. Og der gør jeg så det, at jeg bare kopierer dem alle sammen ud, så de ligger unisont. Og så kigger jeg lige på, hvad er det egentlig trompeteren, de skal. Jeg har sådan set ikke koncentreret mig så meget om det her, der kan hedde kvintbund. Det kunne man sådan set også sagtens have gjort. Det kan jeg prøve at vise på et andet tidspunkt. Men det er sådan set samme opbygningsprincip. Man har bare en kvint i bunden, og så kommer tersen og septimen bagefter. Og her der er så bare, hvad er det for nogle voicings, man ser flest af hos That Jones. Det kan man jo vælge at bruge, hvis man har lyst til det. Men ellers er det bare de her princippet i de her, altså 1, skal vi se her engang, 1, 3, 6, 9, 1, her der er noget kvintbund i majakkorderne, men ellers så bliver de samme toner brugt, 1, 7, 9, B3, det er bare den, der hedder op, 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 ned, så det er i virkeligheden bare, om det er spredt eller tæt voicing. I forhold til trompetgruppen, så er trompeterne, det er det, der står beskrevet her, de har ikke nødvendigvis så meget med grundakkorden at gøre. De kan godt, sådan set godt bare spille nogle udvidelser alene. Og til de forskellige typer af akkorder bruger man forskellige skalaer. Her der er den almindelige mol-skala. Og det vil sige, at det er grundtonen 9 og B3, 4, 5. Og så står der så, at B6'en bruges meget sjældent. Og så maj bruges meget sjældent også. Så det er altså som regel den lille 7'er. Så jeg kigger på den første akkord, det er altså en maj-akkord, og der kan jeg se, at hvis jeg skal bruge noget ud over de grundlæggende figurer, altså det grundlæggende tone, grundtone, terts, kvint og maj, så er det altså en kryds 11 og 6'eren eller 13'eren. Så jeg kigger på, hvad er det, der egentlig ligger her. Der har vi faktisk et A, og den næste tone nedad, som man så kunne bruge, det er så et fis. Den er sådan set god. Og så kan der være et E. Så kommer vi lige i nogle problemer, som så gør, at jeg bliver nødt til at lægge det her om. Fordi lige pludselig så kommer trompeterne ned i nærheden af basunerne. Så det vil sige, er der en eller anden tone, jeg kan lægge ind imellem her? Og det er meget typisk, at man gør det, fordi der skal helst være et vandtæt skel imellem trompeter og basuner. Så jeg bliver nødt til at lave den her voicing op. Det gør jeg så. Så jeg laver den bare til en kvintbund. Og den her bliver så også det. Og så laver jeg det her til fis. Fis. Og så bliver det her så et A. Den her voicing bliver nok også nødt til at lave om, så A'et det bliver nok nødt til at ligge ned som et cis. Og så en septim her. Og
så skal vi have en udvidelsestone, der kunne jeg tage nogen for eksempel. Jeg hopper tilbage til den her voicing her, og der har vi så nu kvinten, tertsen, nieren, og så kunne jeg vælge at tage for eksempel mig på den her. Så jeg har altså i det hele grundtone, kvint, tersen, kvinten igen, det er lidt kedeligt, den kunne jeg tage i stedet for. Og så kopierer jeg akkorden derovre. På A7 her, der har jeg så grundtone, terts, septim og none. Og heroppe, der har jeg septimen igen. Så kunne jeg bruge... Jeg kunne lave en lidt en klosteragtig akkord, så jeg kunne måske prøve at lægge et fis af 7-13. Og det bliver lidt problematisk, fordi at der bliver meget tæt imellem de her to en lille sekund. Men jeg prøver alligevel, så tager jeg så nonen og tertsen. Så lad os prøve at høre, hvordan det lyder. Det lyder sådan set meget fint. Jeg hopper videre til den næste. Der har vi en F-mol, og der er nu en lille smule mere plads til at lave noget akkord på. Det er på kvinten, og vi kunne gøre det, at vi laver en... Vi bruger nonen. Den er jo sådan set rigtig fin. Første omgang kunne måske tage tersen. Og så nonen. Og så septimen. Så kopierer jeg bare herover. Så jeg vælger sådan set bare nogle toner, der passer godt ind i skalaen. Måske skulle jeg lige sætte nogle akkorder på, hvad det her det er blevet til. Denne her. Der her blev til en D-maj 6-9. Det er lidt irriterende, at den skriver det der i stedet for. D-E, hvorfor skriver den sådan? Nå, men det er altså en D-maj 6-9, så altså ikke bare en D-maj 9, men en D-maj 6-9. Den næste akkord, der kommer her, blev så en A7-13, tror jeg. A7-9-13. Og herover der har vi så en F-mol. 7-9. Og så skal vi have en akkord på denne her. Der har vi jo så altså grundtone, terts, septim, none. Og her øverst, der har vi septimen. Og... kan vi tage kvinten ned. Kuku også godt. Lad os bare gøre det, vi tager kvinten. Og så kunne jeg tage kryds 11'eren. Og så tertsen. Så det vil altså sige, at det er en C7, hvor der er en kryds 9'er. Den skala, jeg har anvendt her, det er det, der hedder så en lydisk B7-skala. Det vil altså sige en grundtonen, 9'eren, tertsen, kryds 11, 5, 13 og den lille septim. Ja, lad os prøve at høre en gang, hvordan det så lyder. Yes, jeg føler mig rimelig tilfreds med lyden af det. Jeg går videre, og her der havde vi så altså
den her Des 7. Og her der har vi så 9'eren øverst, og der kunne jeg så tage tersen bagefter, eller det vil sige septimen, undskyld, og så kunne jeg tage måske kvinten. Kunne jeg tage nonen igen. Læg mærke til, at det er sådan lidt tilfældigt, hvad det er for nogen, jeg vælger. Jeg tror, i stedet for nonen, der tror jeg, tager mol-tærten. Så jeg altså får en voicing her i midten, som består af tersen, kvinten, septimen og nonen. Den kan jeg så kopiere videre. Der skal jeg så have F, S, så skal jeg have harmoniseret den her A7 akkord, som er her i midten. Og der har jeg så altså grundtonen, septimen, tertsen. Det skulle være dur-terts. Og nonen. Og herop. Og derfor har jeg ikke lavet det, fordi det er 11'eren, der er øverst. Så det bliver nødt til at være mol-tertsen. Så det bliver altså en as-mol 11, der er her. Der har jeg så en 11'er der. Kan jeg tage en none nedunder. Så kan jeg tage en grundtone. Den septim. Og til sidst, så har jeg så denne her E-mol 7, der er her. Så der har jeg så fis. Og jeg skal ligesom have dem til at ligge inde under fis, som er hernede. Så det vil sige, at jeg kan sige grund eller nonen. Jeg kan sige septimen. Og så kan jeg sige mol-tersen, eller kvinten. Og elveren. Ah, for seven. Undskyld, det var forkert. Så vi har altså nogen mol-tersen, kvinten i E og elveren. Så kan vi prøve at høre, hvordan det hele kom til at lyde. Der var noget forkert i en af akkorderne, kunne jeg høre. Des. Jeg kan ikke lige gennemskue. Det er en dur-tert et eller andet sted. Men det vil det, det skal være, selvfølgelig være fis. Eller det vil sige gæs, som er elveren. Jeg vil lige om til et gæs her.
Sådan. Så prøver vi igen. Ja. Det er sådan set meget godt tilfreds med. Jeg skal måske sætte nogle fraseringstegn på, så den her den bliver så lang. De dat dat, så de to de er korte. Og så spiller den bap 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 bap, det er alt sammen kort. Og så det samme som i den første. Lang, kort, kort. Og så til sidst et forsendt crescendo. Bye. Yep. Hvor lige op, så for den er oppe i første trompeten. Og så et crescendo. Og det vil jeg kopiere ned i de andre stemmer. Så var det lavet. Så det vil sige, at altså det arbejde, jeg har arbejdet med her nu, det jeg skal sørge for at gøre, det er altså at bygge persongruppen op ned fra bunden i det, vi kalder for voicing-generatoren. Det kan jo også være kvintbund, som det blev her på den første akkord. Og når jeg så har basunerne, så kan jeg bygge ned fra trompeterne, ned til basunerne, men sørge for, at der hele tiden, at de ligger forholdsvis tæt, de her toner her imellem fjerde trompeten og første basunen, men at der altså ikke er et overlap eller den samme tone. Når jeg skal have kopieret det op i saxofonerne, så plejer jeg sådan set bare at tage den her, altså tredje trompeten op i første alten, fjerde trompeten i anden alten, første basun i første tenor, ups, anden basun i anden tenoren. Og tredje personen i baritonsaksen. Vi hører, når der kommer nogle sakser på. Så man kan sige, at saxofonerne gør sådan set ikke så meget andet, end at de bare udvider voicingen eller lyden lidt. Gør den lidt dybere og lidt flottere, men de har ikke nogen, hvad skal man sige, sådan central funktion. Andet end, at de kan godt spille for sig selv og lyder også rigtigt, fordi at det er de nederste toner af basunerne, der er med, og det er dem, der fortæller terts og septim. Grundtonen behøver vi sådan set ikke at have. Det kunne sagtens være grundtoneløst heroppe. Vi kan godt prøve at høre det uden braserne, så hvis jeg lige muter dem en gang. Vi hører, hvordan det lyder i saxerne alene. Det er selvfølgelig en anden melodi, men... Og det er klart, at det bliver en lille smule, det bliver en lille smule tæt, fordi der er nogle af tonerne, der kommer til at ligge meget tæt her i midten. Jeg forsøger altid at have forholdsvis åbne akkorder ned mod bunden, altså et godt stykke mellem den nederste tone og den nummer to tone i basunerne. Og så har jeg som regel også en terts, hvis der er plads til det.
imellem den øverste tone og anden trompeten. Så altså, til sammen lyder det. Det her voicing, den her voicing-metode kræver en stærk første trompet, som spiller igennem, fordi at i virkeligheden er det kun første trompeten, som spiller melodien. Man kunne godt gøre det, at man lagde melodien måske også i en guitar eller unisont i klaveret. Præcis hvad jeg gør i rytmegruppen, det skal jeg nok lige fortælle i den næste video. God fornøjelse med arbejdet.